Dette er en julefortælling. Det ligner ikke meget jul lige nu, men det er fordi vores historie begynder nogle måneder tidligere. Jeg hedder Mr. Crumbs, og jeg er en mus. En meget distingueret mus, hvis jeg selv skal sige det. Og det her er historien om, hvordan jeg mødte Omar, og hvordan han traf en sød pige, Ruby, her i løbet af en pragtfuld jul. Nå, undskyld, jeg forløber mig vist lidt, for det hele begyndte her ved den lille sø, hvor en smuk svanemor tålmodigt sad i sin rede og ventede på den store begivenhed. Men desværre var der nogen, der fnisende holdt øje med den i buskene. Jeg strækker mig bare. For pokker, Drake. Hvorfor er du så nervøs? Du skal jo ikke køre mig på hospitalet eller sådan. Jeg kan ikke gøre for det. Det er første gang, jeg skal være far. Hvis du bare kunne falde lidt til ro og holde op med at gå frem og tilbage. Du gør mig vanvittig. Min baby. Min stakkels baby. Jeg får dig aldrig at se mere.
Drake, kom nu. Det hele er over. Jeg må have lidt hjælp til de her babyer. Drake! Er jeg blevet far? Ja, Drake. Du besvimede, da det første æg blev udklækket. Hvad er det ved vejen med det store æg? Hvorfor er det ikke udklækket? Spørg ikke mig. Jeg har allerede vingerne fulde. Nu sker det, min ven. Nu sker det. Besvim nu ikke. Helt ærlig, Drake. Han er stor. Han er grim. Også klodset. Stakkels, stakkels Omar. Og tingene blev ikke bedre for ham, da efterår blev til vinter, og julen nærmede sig. Åh, nej. Prøv lige at kigge. Nej, det er sjovt. Pas på. Jeg er ligeglad med, hvad folk de siger. Det er lige så skægt at glide på det her, som det er at svømme i det.
Åh, nej. Se, Cindy, der kommer din store, tykke, åndssvage bror. Rap! Han kan ikke engang rappe ordentligt. Åh, nej. Han vil prøve at leve på skøjter. Red jer selv. Omar kommer. Åh, nej. Se ham lige. Prøv lige at se ham. Hvor blev Oma af? Det ved jeg ikke. Jeg havde for travlt med at se på alle de andre. Hvorfor har jeg sådan en åndssvag bror? Han bringer skam over hele vores familie. Det er uretfærdigt. Du kunne måske få julestjernen til at få ham væk. En hvad for en? Ved du da ingenting? Nå ja, det er jo din første jul. Ja, hov, det er da også din første jul. Men jeg er ældre. Kun et par dage. Det er også ældre. Og så er jeg kvik. Derfor fortalte mor mig, at nu hvor det snart er jul, kan man ønske ved julestjernen. Og det man ønsker, får man til jul. Er det rigtigt? Selvfølgelig, se derop, der er den. Den klareste stjerne. Kom nu bare, ønsk dit fjols af en bror langt væk. Jeg ved ikke rigtigt, det lyder lidt ondt. Han vil irritere dig resten af dit liv. Magiske juleønskestjerne. Jeg ville ønske, at min bror Omar var væk. Det er så godt som gjort. Jeg føler mig lidt skyldig. Det er jo egentlig ikke hans skyld, han er sær. Han er grim og klodset og dum. Tavlige ænder. Jeg ville også ønske, at jeg var væk. Jeg vil ønske, at jeg kunne finde et nyt hjem. Hele stjernes glans, tænd og håbet at sjælen kunne blive opfyldt af ønsker nu. Bare vent og se. Hele stjernes glans, se den tænd. I vores samfund. De mødes i hjem som de her for at finde lidt julehygge i denne tid.
Dem, som samfundet har glemt eller gerne ville glemme. De utilpassede og anderledes mennesker. Hvem har de ellers i juleferien i hinandens selskab? De er stadig en anden side af julen i storbyen. Der kunne jeg gå hen til byen. Hun sagde, at der var folk, som var utilpassede og anderledes. Ligesom mig. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er jo kun et barn. Et barn, som alle hader. Sådan en bunke bundeknolde af inder. Jeg kan faktisk heller ikke lide dem. Jeg vil gerne være lykkelig. Sammen med sådan nogen ligesom mig. Men hvordan kommer jeg ind i derind? Hvis du virkelig er en juleønskestjerne, så er mit ønske, at du finder ud af, hvordan jeg kommer ind til byen og får nogle venner. Og jeg kommer med dig ind til byen i aften, hvad far? Nej, jeg skal købe julegaver. Jamen, jeg kan hjælpe. Jeg skal købe julegaver til dig. Så kan jeg virkelig hjælpe. Sikkert. Det virkede. Mit juleønske virkede. Landmanden kører ind til byen. Det her er min store chance. Åh, tusind tak. Et sted, hvor jeg hører til. Jeg gjorde det. Hvem siger, jeg er klodset? Jeg gjorde det. Jeg er på vej. God jul til mig. Nu skal jeg bare finde nogle venner. Omar var på vej ind i den store by. En by fyldt med lys og julestemning. Undtagen for de hjemløse i en særlig bydel. Eller meget en julestemning at finde. Men der var heller ingen særlig grund til at komme i julestemning. Især ikke for den 8-årige Ruby, der var skrækslagen for at gå på de snavsede gader, og havde alt mulig grund til at være det. Nej, det er simpelthen for meget. Nej, hold nu op, mand. Kom nu. Det kan ikke være til at leve, mand. Hvad tager du sammen med? Der kan jeg da ikke gå ind. Nej, hun kan ikke gå derind. Men hun må finde et varmt sted at være. Og så opdagede hun et åbent vindue til kælderen. Min private indgang. Hvad i alverden? Er du ude på at slå mig ihjel? Jeg slår dig fra, gør jeg. Er du klar over det? Jeg slår dig fra. Men først må jeg vurdere situationen udenfor. Og du bliver lige, hvor du er. Det ser ikke godt ud. Slet ikke godt. Det ser noget snavset og noget skummelt ud. Nej, kom ikke den her vej. Hun kommer den her vej. Shh, hun kan høre dig. Nej. Nå, det er da i det mindste varmt. Bestiller sådan en lille pige på et sted som det her. Hun flytter ind. Det er jo lige det, hun gør. Sikke en fin lille julegave, det her er. Endelig finder jeg et passende hjem. Og så flytter et menneske ind ved siden af. Jeg er fanget som en mus.
I det sekund, jeg sætter foden udenfor, vil hun se mig, skrige, og så prøve at slå mig ihjel med en kost, eller en skovl, eller måske en... Åh, hvad forskel gør det med våben, hun bruger? Jeg vil stadig være lige død. Åh, tænk, jeg må tænke mig om... Stort sted. Kan jeg godt vide, hvor det hjem er, som hende kvinden i fjernsynet snakkede om. Det må jeg se at finde. Er der ikke nogen, der kan træde på mig hernede? Her. Jeg må ikke være bange. Jeg kan bare ikke gå hjem. Åh, det lille skin. Men hvad laver hun dog her? Nej, ikke noget med det. Ikke noget med min lidenhed med nogen. Du ved, hvordan det går. Følelser fører til uovervejede handlinger, og uovervejede handlinger kan koste en mus livet. Husk det, din dumme fugl. Jeg lever for mig selv. Hun lever for sig selv. Det kan jeg ikke gøre noget ved. I det mindste er den elendige hund holdt op med at gø. Bare hun så lige ville holde op med at græde. Jeg får jo ikke et øjebliks ro. Det her endte overhovedet ikke, som jeg troede, det ville. Rigtig glædelig jul til mig selv. Sover der i det mindste stadigvæk. Hvis bare jeg nu kan finde noget at spise og komme hjem igen
inden hun vågner. Så er min dag reddet. Frisk sne. Som om det er jul. Selvom det ikke føles som jul for mig, jeg... Undskyld, men kan du hjælpe mig? Hvorfor du har sniget dig sådan ind på mig? Du godeste, du skræmte jo næsten livet af mig. Hvis du havde været et rovdyr, så havde du skræmt mig til døde. Du, ja, du er ikke noget rovdyr, vel? Nej, jeg er en and. Du ligner ikke nogen and, jeg nogensinde har set. Okay, en grim and, så. Åh, det vil jeg nu ikke sige. Hvorfor ikke? Det gør alle andre ellers. Gå nu bare. Der er ingen, der vil hjælpe en luset lille grim and. Som har selvmedlidenhed. Der er god grund. Det er derfor, jeg er løbet hjemmefra. Det ser ud til, at der er mange af den slags for tiden. Dengang på bondegården. Og en bondedreng. Ja. Kom til storbyen og søg efter berømmelse og formue. Ser du, knægt? Hvis jeg vidste, hvordan, ville jeg ikke bo i et kukur, vel? Jamen, jeg søger ikke efter berømmelse og formue. Jamen, hvad så? Noget, der vist kaldes for de hjemløses hjem, tror jeg. De hjemløses hjem? Ja, på gården synes de alle sammen, at jeg er bare en stor, klodset, dum, grim and. Men så så jeg det der i tv, hvor folk, der ikke har nogen venner, går hen. Altså mennesker, der er utilpasset og anderledes, ligesom mig. Mennesker er det rigtige ord her. Jamen... Okay, jeg hader at bringe dårligt nyt ved juletid, min ven, men jeg tror altså ikke, de vil byde ind og velkommen med åbne arme. Med mindre du er interesseret i at ende som julemiddag, selvfølgelig. Jamen, hvad skal jeg gøre? Jeg bad julestjernen om at finde et nyt hjem til mig. Julestjernen? Hey, måske kan jeg flytte ind hos dig? Hvorfor i alverden skulle jeg gå med til det? Det kunne for eksempel være din julegave til mig. Hvorfor i alverden skulle jeg give dig en julegave? Jeg kender dig jo ikke engang, altså helt ærligt. Jeg hedder Omar. Goddag, jeg hedder Mr. Crumbs. Jeg hover lige lidt. Jeg har problemer nok, uden at prøve på at stoppe en and ind i et kugur. Så jeg foreslår, at du bare løber videre og... Nej, jeg bliver ærligt talt blød om hjertet. Jeg skal nok give dig en julegave, hvis du også giver mig en. Jamen, jeg har slet ikke noget. Jo da. Du skal møde en vis lille pige, som sikkert vil elske dig og tage sig af dig. Du skal til gengæld love at holde hende fra at slå mig ihjel, når og hvis hun ser mig. Det er en aftale. Tak, Crummy. Nej, jeg hedder Mr. Crumbs, okay? Ikke Crummy. Nå, skal vi gå i gang? Yahoo! Hvem er du? Rap! Nå, du er bare en lille and, ikke? Undskyld, at jeg skreg, men du lavede simpelthen så meget støj, at du vækkede mig. Jeg hedder Ruby. Hvad hedder du? Ærgerligt, at ænder ikke kan tale. Til mennesker, mener jeg. For I kan nok tale til hinanden. Hvis man samler en masse ænder, begynder de at rappe med det samme. Det var en vittighed, som min far fortalte mig. Jeg hedder Ruby. Det har jeg da vist allerede sagt, har jeg ikke? Hvad laver du her? Det er da et lidt mærkeligt sted for en lille and. Også et lidt mærkeligt sted for en lille pige. Jeg er her, fordi jeg er løbet hjemmefra. Jeg var nødt til det. Jeg havde det lidt ensomt. Særligt fordi det snart er jul og sådan. Det er ret slemt, men det forstår du nok ikke. Gør du? Du er da ikke også løbet hjemmefra, er du? Er du virkelig? Jamen, har du så et sted at være? Jo, du har. Du kan være her hos mig. Vi kan få det pragtfuldt sammen. Lige nu skal vi have morgenmad. Jeg har taget lidt med mig. Er du sulten? Jamen, så værsgo. Du kan vælge kornchips eller chokoladechips. Jeg tør ikke noget med af det, jeg ikke kan lide. Hvad vil du have? Det er godt. Nu skal vi hver have, hvad vi bedst kan lide, ikke også? Jeg er sikker på, at vi bliver gode venner. Og det her sted er ikke så dårligt. Vi kan fikse lidt op og pynte til jul. Hvad var det? Hvad sker der? Hvad laver du? Hvad i? Hvad?
Hvad sker der? Hallo? Hallo? Jeg bliver kvalt! Hvad er der derinde? Kom nu, lad mig se. Kom nu, hvad er det? En mus! Ups, undskyld. Lidt aggressiv, ikke? Jeg får en idé. Vent lige her. Det var faktisk meningen, du skulle beskytte mig. Jeg prøvede. Du kan hente noget at slå mig ihjel med. Spark til kanden. Få mig ud herfra. Jeg har en småkage til dig. Hov, hvor er han henne? Nå, der er han. Elendige fugl! Han bor nok derinde. Og du prøvede at skjule ham. Er han din ven? Ja, sådan. Bare fortæl hende det hele. Mus er nervøse. Det ved jeg. Jeg havde engang en kælemus. Han slap løs i huset. Mor slog efter ham med en kost. Vi sætter den bare her, hvis nu han bliver sulten. Jeg opdagede det her i nat, da jeg så mig lidt omkring. Vi kan bruge alle de gamle ting til at pynte op med til jul. Her er der ganske dystert. Grænden den er lavet af karton. Det er ikke et rigtigt hjem, og der bliver ikke meget julesang. Men jeg kan male billeder, for pynte skal man have. Vi pynter op, så det bliver et sted at holde af. Vi pynter det, vi kan med det, vi har. Skønt det er småt med pynt, så skal vi nok blive juleklar. Jeg har dig, og du har mig. Det er ikke så galt endda. Vi har hinanden, og vi skal have det godt, så julen kan blive rigtig flot. Før der føltes julen så trist og så ensom, så faldt du gennem vinduet. Hvor blev jeg glad, da du kom. Jeg har altid troet, at mange gaver, det var godt. Men denne jul har jeg kun dig, og det er rigtig godt. Vi pynter det, vi kan med det, vi har. Skønt det er smalt med pynt, så skal vi nok blive juleklar. Hvis man har en rigtig ven, så er det ganske herligt. Så væk med julens mørke side, mal alting rødt og grønt. Du og jeg gør julen til noget rart og flot og skønt. Vi pynter det, vi kan med det, vi har. Selvom vi har et træ, der faktisk snakker helt i knæ. Hvis julemanden svigter, kan vi klare den bare os to. Og vandre gennem julen hånd i hånd, og sagtens finde julen sådan. Vi pynter det, vi kan med det, vi har. Skønt det er småt med pynt, så skal vi nok blive juleklar. Jeg har dig, og du har mig. Det er ikke så galt endda. Vi har hinanden, og vi skal have det godt.
Okay, det er lidt krumbøjet, men det går an. Selvfølgelig ville det være bedst med en stjerne i toppen, men man kan ikke få alting. Kom, ellers finder de os, og så havner vi i fængsel. Jeg smed det her ned et sted. Hvor er det? Der! Jeg vidste, det var her et eller andet sted. Jeg savner bare min mor og far. Andet er der ikke. Jeg kan ikke gå hjem. Det kan jeg bare ikke. Jeg måtte løbe hjemmefra. Det var jeg nødt til. Forleden nat, da jeg gik ned for at få mig et glas vand, hørte jeg min mor og far. De sagde, at de skulle have en ny baby, og de var bange for ikke at have penge nok, så de måtte gå på fattighuset. Små babyer skal have kærlighed, og de har behov for deres mor og far, sådan som jeg selv havde. Men nu er jeg 8 år gammel og næsten voksen. Jeg vil bare være sikker på, at min lillebror eller lillesøster kunne få, hvad jeg selv havde fået. Og jeg vil ikke have, at min mor og far skulle være bekymret på grund af mig. Så kan du ikke se, at jeg var nødt til at løbe hjemmefra? Men jeg savner dem meget, særligt her i juletiden. Ved du, hvad jeg vil ønske? Jeg ønsker... Det er jo egentlig lige meget, hvad jeg ønsker. Hov, hvad laver du? Hvor skal du hen? Okay, jeg følger med, men jeg forstår ikke rigtigt. Den stakkels lille pige. Hun må blive her lige så længe hun vil. Måske skulle vi ønske noget. Det var derfor, du tog mig herop, var det ikke? For at ønske noget. Hvad i alverden kender en and til ønskestjerner? Tror du, det virker? Lad os bare prøve. Men vi må altså ikke sige det til hinanden, ellers virker det ikke. Men du kan selvfølgelig heller ikke fortælle mig dit, selvom du gerne ville. Jeg har er at være tilbage hos min mor og far, og så vil alt bare være fint. Jeg har ikke rigtig noget at ønske, for du har allerede opfyldt mit eget. Men ellers ville det være, at Bubbe og jeg måske kunne blive sammen altid. Ja, vi får se. Hvem ved? Måske går begge vores ønsker i opfyldelse. God jul, lille Anne. En af dem er gået i stykker. Hvis jeg kan finde den rigtige, kan vi måske få lys i dem. Jeg håber ikke, de er brændt ud, for ellers... Ja, yeah, jeg gjorde det! Det er ikke så flot som det, vi havde derhjemme. Tror du, julemanden kan finde os her? Det er helt fint. Vi får alligevel en pragtfuld jul. Jeg har endda en gave til dig, lille Anne.
Jeg må altså til at finde på et rigtigt navn til dig. Lille Ann er altså ikke godt nok. Jeg havde ikke noget at pakke den ind i. Og den er lidt gammel. Hun hedder Sydney, og hun var min glædelige jul. Pas godt på hende. Hun er rigtig sød. Stakkels, stakkels barn. Hun græd sig selv i søvn igen. Jeg tror, det er måske, fordi jeg ikke gav hende nogen julegave. Nej. Eller måske er det, fordi julemanden slet ikke kunne finde hende. Nej, det tror jeg ikke. Hvad så? Hun har hjemvej. Hun savner sin mor og far. Det her er ikke et sted for en lille pige. Hun burde være hjemme. Hun skulle aldrig være løbet hjemmefra. Det var hun jo nødt til. Ja, måske. Jeg ved ikke. Jeg tror, hun har blandet nogle ting sammen. Men jeg vil stadig gerne give hende en gave. Jamen, jeg kan ikke bare rigtig se en mus og en and slindre ind i en legetøjsbutik uden penge. Jeg finder ud af noget, for selvom du ikke vil hjælpe mig. Vent! Vent på mig! Hvorfor roder jeg mig altid ind i sådan noget som det her? Fordi du er sød. Du kan være ret firkantet på ydersiden, men du er sød på indersiden. Og hvilken slags julegave har du så lige i tankerne? Noget fint. Nå, jamen, det gør det jo selvfølgelig væsentligt lettere at finde noget. Snart så bliver det hyggeligt at fejre julen. Og vi er så glade, for dagen bliver rar. Sikke en dejlig gave, jeg vil finde. Så lægger jeg den klar. At give en gave er herligt, det kan jeg love. Vi må hitte på, hvad hun vil have. En Mona Lisa eller mon det skæve tårn i Pisa? Nej, når vi er enkelt slår vi til. Hjælp mig i dag. Hvad skal Ruby have? Kunne man give en enorm og lækker ost, ost, ost? Nej, det er din egen ønskeseddel. Hold op med det og tænk på Ruby nu. Og undskyld. Snart så bliver det hyggeligt at fejre julen. Og vi er så glade, for dagen bliver rar. Sikke en dejlig gave, jeg vil finde. Og så lægger vi den klar. Man held behøver, giv en smuk firkløver. Eller sol på en spansk lille strand. Giv en tututog, giv en fiskekrog. Du er virkelig en stor hjælp, lille ven. Tænk nu. Helt enkelt. Kom så du.
Tænk. Jeg har det. Har du? Det er mig. Er det dig? Hun kan få en mus, som bor i hendes hus. Og med sang og dans, så gør jeg hende stum. Jeg kan skinne og lyse, og grine og gyse, og så pile her og der i hendes rum. Jo, en fin idé, men hør nu, problemet er, at nogen kan jage dig bort i en fart. Hun har haft en mus engang, den stak af i et spring, da hendes mor hun slog den med et bræt. Bang! Åh, det lyder dumsmart. Men her et sted, hvor den findes, besøger vi en skat i mit kvarter. Hvis du ser noget, så giv lyd, så graver vi det ud, for sammen kan vi klare meget mere. En skat skal vi finde, og julelys skal brænde. Vi hviler ikke, før at det er klart, klart, klart. Finde frem til noget flot, til Ruby det er godt. Vi finder noget lækkert i en fart, fart, fart. Snart så bliver det hyggeligt at fejre julen. Og vi er så glade, for dagen bliver rar. Sikke dejlig gave, jeg vil finde os så lækker. Vi den klar. Hvorfor må chefen melde alt det julestads ned i aften? Juleaften, og jeg arbejder jo stadig. Tig nu bare stille og fortsæt med arbejdet. Nå, vi prøvede at finde noget. Det er ikke godt nok. Ruby vil stadig være ked af det. Som sagt tror jeg, at hun er ked af det på grund af lidt mere end... Se, derovre. På toppen. Den stjerne, Ruby sagde, hun ønskede sig ind på toppen af juletræet. Den kan jeg give hende. Det er da en idé, men hvordan får du fat på den? Jeg finder på noget. Det var det, jeg var bange for. Ret høj. Kan du skubbe mig op? Ret usandsynligt, ikke? Så kunne jeg måske skubbe dig derop? Jeg går ikke derop. Ah, kom nu, Crummy. Nej, du rør mig ikke. Og hold op med at kalde mig Crummy. Jeg er ikke høj nok til at skubbe dig derop. Gudskelov. Guderne skal vide, hvad der er i den ting. Jeg fryser. Lad os gå hjem. Her. Hold fast i den her. Hvorfor det? Hold nu bare fast. Hvorfor? Hvad laver du? Hvorfor gjorde du det? Nu kan du få fat i stjernen og kaste den ned til mig. Stjernen er langt oppe, og jeg faldt helt herned. Det er det, snoren er til for. Jeg trækker dig op. Der er bare én ting, der er galt med din plan. Hvad det? Jeg slap snoren. Hvorfor gjorde du dog det? For sjov skyld. Ej, jeg vil få mig ud herfra. Er du sikker på, at du ikke holder fast i snoren? Ja, selvfølgelig er jeg sikker. Den hænger fast i nogle bøjler deroppe, ikke? Måske kan jeg klatre op ad den. Hvad laver du derude? Jeg hænger bare ud. Hvad laver du deroppe? Prøv at få fat på stjernen til Ruby. Få du mig ud først, og så kan du få fat i den stjerne bagefter. Jeg har den næsten... Halløjsa. Godt gået, Ann. Nu sidder vi begge to fast her. Nej, vi gør, Ann. Hold op med at smide rundt med mig. Undskyld. Kan du flyve ud derfra? Jeg kan da prøve. Jeg kan ikke. Hvad slags Ann er du i det hele taget? En lille en. Hvad skal vi gøre nu? Vent lidt. Jeg får en idé. Hvor er inde på den snor? Aha! Jeg binder en sten til enden af snoren og smider den ned til dig.
så kan du bare klatre op. Sidste gang jeg prøvede, gik snoren i stykker. Du har måske en bedre idé. Ej, to. Au, du ramte mig i hovedet. Tusind undskyldninger. Kommer du? Jeg er på vej. Skynd dig nu lidt. Hvad hvis snoren knækker igen? Så falder du ned. Skynd dig nu, før skraldevognen kommer og knuser dig med stålkæberne. Okay. Det er hårdt. Min vinger er træt efter at prøve at flyve. Jeg kan ikke. Det er for hårdt. Jeg synes, jeg kan høre skraldevognen. Jeg gjorde det. Glimrende. Hvad laver du nu? Jeg vil bare have den her. Altså, hvis du falder ned i den igen, så er jeg den, der er gået. Hører du? Jeg fik den! Jeg fik den! Fald nu ikke ned! Fald nu ikke ned! Og fald ikke oven på mig! Snart så bliver det hyggeligt at fejre julen, og vi er så glade, for dagen bliver rar. Sikke dejlige gaver vi skal finde, og så lægger vi den klar. Se, det er Ruby. Ja, det er det jo. Jeg spørger lige i det her hus. Hun kommer den her vej. Vi skjuler os. Måske kan de hjælpe mig. Måske har de set vores lille pige. Hun løb hjemmefra og har efterladt en seddel. Hun har misforstået noget, og har de måske set hende? Nej, desværre. Åh, stakkels jer. Og så juleaften. Åh, behold det her. Og hvis de så ser hende, så... Jeg holder øjnene åbne. Det lover jeg. Tak. Hun havde ikke set hende. Hvad har vi gjort? Hvad har vi sagt? Hvordan kunne hun tro, at vi ikke ønskede hende? Richard, hvad skal vi dog gøre? Tag det nu roligt. Det skal nok gå. Vi sætter resten af de her plakater op, og så tjekker vi igen med politiet. Og så... Vi finder hende, Madeline. Vi finder hende. Jeg vidste, hun havde misforstået det. Lad os komme afsted. Jamen, hvorhen? Hen til Ruby. Hvorfor det? Ja, vi må da fortælle det om hendes forældre. Nej, jeg vil ej. Vi lader som om, vi ikke har set dem. Hva? Nej, nu stopper du, fister. Hvad? Se på de stakkels mennesker derude. Kunne du høre på dem, og så stadig gå tilbage til Ruby og lade som om, ingenting var sket? Jeg er ligeglad. Du er ligeglad? Du er ligeglad med, at Ruby og hendes mor og far, at deres hjerter er ved at gå i stykker? Ruby græd, fordi hun tænkte på julemanden, altså. Det tror jeg ikke. Eller også, fordi jeg ikke gav nogen julegave. Eller, jeg fik mit juleønske fra julestjernen. Ruby, hvis hun tager hjem til dem, er hun ikke sammen med mig mere. Det er ikke retfærdigt. Jeg vil have mit ønske opfyldt. Så du er altså villig til at gå tilbage og give hende det latterlige lille træsmykke, i stedet for det, hun virkelig ønsker sig og behøver for at komme hjem sammen med sin mor og far? Du tror da ikke rigtigt på, hun kan overleve på egen hånd, vel? Hun har jo mig. Og du giver hende mad og tøj på kroppen og tag over hovedet? Ja, det er en god julehistorie. Men når det drejer sig om den sande mening med julen, så lukker du ørerne. Julen. Hvis du skulle have glemt det, drejer det sig om at give til andre. Du har brugt så meget tid på at føle, at det er synd for dig selv, at du ikke kan se andet. Jeg er selvfølgelig ked af, at din familie ikke elsker dig på samme måde som Rubys forældre elsker hende. Men bare fordi, at du har en ulykkelig juleaften, er jo ikke grund til, at andre skal have det, vel? Men fortsæt endelig. Giv hende din lille nipsgenstand. Glædelig jul! Men du skal ikke komme rendende tilbage til mig, hvis du får problemer, for jeg har fået nok! Du kan være hos mig. Vi kan få det pragtfuldt sammen. Stakkels barn. Hun græder.
græde sig selv i søvn igen i nat. Jeg er sikker på, at vi bliver gode venner. Og det her sted er ikke så dårligt. Hun har hjemve. Hun savner sin mor og far. Det er helt fint. Vi får en pragtfuld jul. Det her er ikke et sted for en lille pige. Hun burde være hjemme. Hun skulle aldrig være løbet hjemmefra. Jeg er så bange. Jeg vil ikke være her mere. Hun har hjemve. Hun savner sin mor og far. Jeg savner bare min mor og far. Andet er der ikke. Det her er ikke et sted for en lille pige. Hun burde være hjemme. Hun burde være hjemme. Hun burde være hjemme. Hun burde være hjemme. Vent, Mr. Crumbs. Jeg gør det. Jeg vil ikke gøre Ruby ondt. Jeg vidste, du ville komme til fornuft. Hvem vil alligevel også have den gamle stjerne? Jamen, det er da en fin gave. Det er bare ikke den fineste gave, du kan give. Hvad skal jeg gøre? Få fat på Ruby. Du må få hende herud. Herud på gaden, hvor de kan se hinanden. Og hurtigt, før hendes mor og far tager fra. Okay. Om at have en ny baby i vores hus, uden dig til at elske og passe på den, knuser vores hjerter. Du misforstod det, Ruby. Vi mener ikke det, vi sagde. Ikke på den måde. Skat, vi er en familie, og vi har altid brug for hinanden. Og vi må altid stå sammen. Ruby, hører du? Vi elsker dig. Jamen, jeg vil ikke have, at vi kommer i fattighuset. Åh, skat. Jeg er ked af, at jeg sagde det. Det var bare en talemåde. En rigtig dum talemåde. Der findes ingen fattighuse mere. Vi får det fint alle sammen. Det lover jeg. Er det rigtigt? Mor? Far? Åh, Ruby. Jeg var så bange for aldrig at se dig igen. Jeg har savnet jer begge to så meget. Du må aldrig tro, vi ikke elsker dig eller ønsker dig. Aldrig. Glædelig jul, far. Jeg vil aldrig bede om nogen anden julegave, så længe jeg lever. Jeg tænker på, om det her var Rubis juleønske. Det vil ikke undre mig. Jeg ønskede, at Ruby og jeg kunne være sammen altid. Åh, jamen, du har jo stadig mig. Tak. Men jeg kan ikke komme hjem uden min and. And? Hvad for en and? Min and. Vi er blevet venner. Jeg har ikke navngivet ham endnu, men han kom bare og hjælper.
Han stjal min hat og fik mig til at jagte ham herhen. Han må have vidst, I var her. Selvfølgelig, skat. Okay, hvad kan lidt andet mad koste? Mener du det? Vi har jo den lille sø bag ved huset. Jeg tror, din lille ven vil blive meget glad der. Særligt da med de nyankomne. Nyankomne? Jamen, vent lidt. Hvor er han? Hej, lille Ann. Mor og far sagde, du må komme med os hjem. Kom med. Juppi! Åh ja. Det ser ud, som om dit juleønske også gik i opfyldelse, hva'? Kom nu, vi tager afsted. Åh nej. De vil tage en and med i bilen, men de trækker sikkert grænsen ved en mus, ikke? Så gemmer vi dig bare under min hat. Hør her, det har taget hele mit liv at finde det hyggelige hjem, jeg nu har i uret. Jeg har ovenikøbet vendt mig til den infernalske kukkefugl. Jeg er en distingueret mus. En storbymus. Jeg har brug for byens lys og spænding. Nå, men jeg kommer til at savne dig, Crummy. Jeg hedder Mr. Crumbs. Hører du? Jeg kommer til at savne dig, Mr. Crumbs. Og jeg vil savne dig. Men husk, hvis jeg er her, vil det være et godt sted at holde ferie. Hvad laver den and? Han skal altså lige sige farvel til sin museven. Selvfølgelig skal han det, skat. Ved du da ingenting, Richard? Nå, nok med de følelser. Du kvæler mig. Hold op. Skynd dig nu, før de tager afsted og lader dig være alene tilbage sammen med mig. Farvel, jeg glemmer dig aldrig. Det gør jeg heller ikke. Kom nu afsted. Jeg vil savne dig. Den næste dag, som var juledags morgen, havde Ruby og hendes forældre en pragtfuld dag. Tusind tak for den dejlige dag. Det er dejligt at have dig hjemme. Det er da næsten alt for mig. Nå, kan du lide? Tak, mor og far. Jamen, før du kommer alt for godt i gang, rigtig så er der mere til dig herovre. På den anden side var Omar ved at føle sig lidt udenfor. Der er noget galt. Jeg fik mit juleønske opfyldt, og jeg elsker at være sammen med Ruby. Men det er ikke, som jeg håbede, det ville blive. Hun har sin egen familie nu, og trænger meget mere til dem, end hun behøver mig nu. Jeg begynder igen at føle det, som om jeg ikke rigtig hører til. Måske vil jeg aldrig... Kan jeg vide, hvem det er? Glædelig jul! Hej, bor du her? Vi er nye. Vi er lige flyttet ind. Hele familien. Har du fået noget i øjet? Vil du lege? Jeg hedder Meredith. Det er Sonny. Han er min bror. Vil I lege med mig? Synes I ikke, jeg er for grim? Hvis du er grim, så er jeg også grim. For du ser ud, som jeg gør. Og jeg er ikke grim. Du ser ret sød ud. Hvad slags ænder er I? Ænder? Vi er ikke ænder. Vi er svaner. Hvad er en svane? Du er en svane. Er jeres mor en and? Nej, hun er også en svane. Ligesom min far. Jeg er ikke helt med. Min mor var en and. Min far var en and. Og alle mine søskende var også ænder. Men jeg er altså en svane. Se på hans hoved. Han ligner os virkelig. Han har også den der lille sjove plet på hovedet, som alle os andre har. Den plet, som mor siger, kommer fra fars side af familien. Hvem er det? Det er min mor. Hvor er hun smuk. Mener du, at når jeg bliver voksen, så kommer jeg til at ligne hende? Det håber jeg ikke. Mor er en pige. Hej, børn. Hvem er jeres nye kønne ven der? Hun kaldte mig køn. Se, mor. Han har familiemærket. Pletten. Hvad? Ja, jeg har aldrig set sådan en plet siden. Åh, du godeste. Hvad er der, mor? Jeg troede ikke, det var muligt. At min dejligste lille skat skulle komme tilbage til mig. Hvad mener du?
Du er min søn. For lang tid siden blev du stjålet fra mig fra reden. Blev jeg det? Jeg prøvede så hårdt, men... Men jeg kunne ikke finde dig igen. Du mener altså, at det her det er den bror, du altid snakker om, og som forsvandt, da han var et æg? Ja, skatter. Det er ham. Så mener du virkelig, at jeg er en svane? Jeg troede aldrig, jeg ville få dit smukke lille ansigt at se. Ja, min skat. Du er en svane. Kom her. Jeg kunne komme til at holde om dig og elske dig. Fedt, jeg har lige fået en ny bror. Ja, det minder mig om, at jeg lige sagde til min bror, han var sød. I al den tid troede jeg, at jeg var en and. Åh, og så var du en grim ælling. Men du bliver en smuk svane. Det er den mest vidunderlige julegave, nogen af os nogensinde kunne få. Det synes jeg også. Og nu skal vi finde din far og fortælle om den vidunderlige nyhed. Og du skal også møde dine andre brødre og søstre. Det var altså det, du mente, da du sagde nyankomne mor. Aha. De dukkede pludselig op i går. Måske var det skæbnen. Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg synes bare, at det her er et år, hvor alles juleønsker er gået i opfyldelse. Og sådan levede Omar og hans familie sammen med Ruby og hendes familie som en stor, lykkelig familie. Og har tro det eller ej, men denne lille mus kom også til at bo sammen med dem. Men det er en anden historie. Glædelig jul til jer alle sammen.